Jeg er for tale om deres datter Maren. Der er kommet anmærkninger fra sædelighedspolitiet. Hvad fanden er det for noget at komme hjem på det her tidspunkt? Vi vil jo gerne sætte ind nu, inden hun kommer på kant med loven. Jeg kan sgu godt forstå, at far skrev. Rigsdagen har vedtaget en ny sterilisationslov. Det er en lov, der siger, at åndssvage ikke må få børn. Goddag, Maren. Jeg er kommet for at undersøge dig og kommer til at stille dig en række spørgsmål. Forstår du, hvad jeg siger? Ja. Forstår de, hvad jeg siger? Jeg vurderer, at hun er lettere åndssvag. Vores øanstalt er det rette sted for hende. Jeg tror, der er sket en fejl. Jeg er ikke åndssvag. Kom du med mig. Man sætter sig først, når jeg lærer. Hvor længe har du været her? Jeg har været her i 6 år. Det er bedst, hvis man angrer med det samme. På Sprogø, der hjælper vi piger som dig med at komme under ordnede forhold. Kan du ikke lide musik? Ikke sådan noget kedelig musik, de spiller i radioen. Er hun din? Ja. Så det er bare fra dig? Jeg ved ikke, hvad jeg skal stille op med Maren. Jeg kan ikke styre hende. Jeg er for at hjælpe dig. Det er ikke godt for dig at være styret sådan af dine impulser. Jeg er med barn. Nu kommer jeg aldrig hjem. Hvordan kan vi alle sammen bare lade som ingenting? Sørine, du skal gå tilbage til arbejdet nu. Nej. Jeg tror, Maren påvirker de andre piger. Der er aldrig nogen, der har prøvet at flygte. Det kan man ikke. Hvis vi gør det sammen, så tror jeg godt, vi kan overtage båden. Ja, den tid har de fået mig til at skamme mig sådan over mig selv. Jeg vil hjem. Jeg vil gerne hjem. Du kan godt klare det. Husk det. Nej! Der sker en fejl! De kommer! Sæt for! Du skal afsted nu!